Derfor så arrangerer vi i dag den her fredsdemonstration, som ikke har andre intentioner eller andre interesser end fred og fred alene. Vi vil vise, at Køges borgere er et stærkt fællesskab, som står fra over for uro, som står fra over for vold og utryghed. Og specielt det skyderi, som er i gaderne indimellem, det vil vi overhovedet ikke acceptere. Der foregår det, at Køge siger fra over for bandekrig og den utryghed, det giver. Skyderi i gaden, uro. Det duer ikke i Køge, og det vil befolkningen gerne sige fra imod. Så derfor har vi stablet det her på benene igennem Facebook. Hvorfor er det, at man går herud til Ellemarken? Nå, men Ellemarken, det er jo et af flere brandpunkter i Køge. Ja, brandpunkter. Man kan jo sige, nu skyder de jo også alle mulige andre steder. Men det er jo et af de steder, hvor der har været meget ballade, og har været det igennem nogle år også. Og det er så kulmineret nu. Det er også kulmineret i to andre boligområder. Vi vælger boligområdet her i Ellemarken, fordi der er en rigtig dejlig grøn græsplæne, og så fordi det ligger forholdsvis centralt. Og så at det er et af brandpunkterne. Jeg håber, vi får en rigtig hyggelig og god aften. Og hvis der er nogen i løbet af aftenen, som har noget på hjertet, så kom hen til mig. Finder vi ud af at få sit par ord herovre. Men ingen politik, ingen religion, intet andet end fred. Velkommen til Ellemarken, og lad os så vise, at vi vil have den fred. Kan sådan en demonstration her skabe fred? Jeg tror, den kan være med til det på en eller anden måde. Den kan være med til, at dem, der så tør at gå med ud på gaden, for der er rigtig mange, der ikke tør, som har skrevet til mig, Jesper, jeg vil rigtig, rigtig gerne, men jeg tør simpelthen ikke. Jamen, fred være med det, han har sagt. Og dem, der så tør, de kan jo så være stolte af sig selv, når de går hjem igen og siger, jo, det hjælper sgu at sige fra. Og så tror jeg også, at det er en af, lige præcis den knap, der manglede, det der folkeopstanden. Fordi SSP gør et fremragende stykke arbejde. Køge Byrådet er utrolig fokuseret på det her, og kanaliserer flere penge til sådan noget forebyggende arbejde og arbejde her nu. Og politiet gør jo også, det ved alle købere, et fantastisk stykke arbejde, som skaber tryghed. Og det er jo mange knapper. Nu kom der en til. Og jo flere knapper, der bliver trykket på, jo mere hjælper det. Selvfølgelig gør det. Og Olsen kommer hen til mig og siger, når det nu er så godt vejr, hvorfor går vi så ikke en tur ind gennem blokkene og viser, at vi er her? Så det gør vi da. Selvfølgelig gør vi da det. Hvem går for den her gang? Olsen, du kan gå og jobbe dig. Nu har du så været herude i Ellemarken. Er der farligt herude? Som jeg startede med at sige, da jeg bød alle sammen velkommen her til Ellemarken, så sagde jeg, prøv lige at se en gang, hvor flot her er med alle de her grønne træer og solen, der skinner. Har jo simpelthen så dejligt. Børn, der leger, og vi har gået rundt mellem blokkene i et stort optog. Der var en, der spontant sagde, nu er vi kommet, men skal vi ikke gå ind mellem blokkene? Så tog vi en tur til. Og det er jo et fedt område, og folk hygger sig. Og selvfølgelig er det farligt, når mørket er faldet på en gang imellem. Men folk skal vide, at der skal aldrig være farligt. Man skal kunne være tryg hver eneste dag. En af talerne, der kommer og taler her lidt senere, det er jo Timos mor, Timo, der døde for et år siden. Hvordan har du det med, at hun kommer og taler? Jeg er simpelthen så glad for, at hun sørger stadigvæk. Det er et år siden. Hun er ked af det stadigvæk, det er hele hendes familie. Og jeg er simpelthen så glad for, at den her begivenhed får besøg af Corian, som kommer op og taler faktisk lige om lidt her. Hvad synes du om, at man laver sådan en demonstration her? Det varmer. Fordi der åbner også øjnene for dem, der faktisk ikke vil se, hvad der sker omkring dem. De vil ikke se, at der er farligt. De vil ikke se, at der er nogle ondsindende mennesker her i området, der ødelægger alt for alle. Det er ikke kun for nogle få, men de gør med deres ugerninger, at vi andre starter med at hade en hel befolkningsgruppe. Og det er det, der er så forfærdeligt. Vi vil ikke hade. Men vi kommer så nemt til det. Der har der nogle udtalelser fra folk, som ikke vil tænke positivt. De siger, det er bedre at være frygtet end elsket. Vi skal have respekt. Nej, sådan virker det ikke. Det eneste, de får ud af det, er had, angst og foragt. Og det er ikke det, vi står for. Respekt er noget, som man fortjener på grund af godhed og kærlighed, hjælpsomhed. Nogle gange sker der også nogle mirakler. På Timos fødselsdag, den 19. april, blev min søn Sonny far til en vidunderlig lille pige.
ud af alle. Ud af alle data, der var tænkt på, kunne vi ikke have drømt om, at det skulle være på Timos fødselsdag. Det var et mirakel. Det var et budskab om håb og positive tanker. Så var der også en af Timo og Sonnys venner, som fik en lille dreng. Og ud af respekt og kærlighed har han valgt at kalde ham Timo. Budskabet i dag er ikke at opfordre til mere had, men gør noget positivt. Og det er aldrig for sent til at stoppe. Det er aldrig for sent at komme ud af det og starte med noget godt, på noget nyt. At slå folk ihjel, at skræmme dem, at gøre livet umuligt. Der er ikke nogen ære i. Ingen respekt. Ingen liv. Start på en frisk og vær ikke bange for at prøve noget nyt, noget godt og noget positivt. Tak. Skal vi blive ved med at se eksempler som forfærdelige tragedier, der er sket alle de gange? Så mit budskab det er, lad den føle sig som om, det er en del af vores samfund. Især til de ældre mennesker, det føles rigtig rart, når man bare lige rækker hånden op til en, så føler man som om, man er til stede, som man findes. Så jeg håber, vi kan løse det her problemet i fællesskab. Og tusind tak for det store opbakning til det her. Tak skal I have. Hvad ender det her med? Det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Det ender vel med, at vi igennem det her er med til at lægge pres på og sige, vi vil freden. Og den her demonstration handler jo kun om fred. Den handler jo ikke om noget som helst andet. Den handler ikke om religion. Den handler ikke om, hvad man skulle have gjort, eller hvem der har skylden, eller hvem der er dumme, og hvem der er gode i det her. Og det handler heller ikke om politik. Det handler ikke om nogen som helst ting andet, end alle, der kommer her på den her græsplæne i dag. Alle dem, der har mødt frem, de er kommet med fred. Og kun fred. For det er det, vi vil have.